Kenneth, prøv lige at fortælle noget med penisen. Penisen, den er opbygget sådan, så det er et klokkeværk. Og så er der det ringer, og man har hiver på, så ringer det, og så kommer der sådan noget hvidt slim ud. Det er så opbygningen af penis. Okay. Tak for i dag. Okay, nu er vi så taget ud til Saxen Høj for mob psykopater endnu en gang. Jeg tror, der kommer ind derovre. Det er godt, han ikke har set det. Okay, er I klar? Nakker vi ham. Det bliver sjovt. Jeg vil tage mange penge, der lå vi har nogle kæmpe store lønser, der lå jeg kunne se sig selv op i, hvor den lå. Hey! Vi går så langt, mand! Fuck, vi nakker ham. Skal han fandme dø? Er du klar til dit nådeskud? Dø, psykopat. Og det er Charger Jesse. Og nu angriber han vist. Fuck man, han angriber. Så skal der fandme skydes. Vi må tage bomben. Fuck man. Okay, og nu går vi så til modangreb. Vi tager en bombe! Fuck, man! Jeg er velkommen til Alien Hunters. Og de fanger aliens i dag. Og det er en god dag til at fange aliens. Det er sådan et sted her, de er. Og det er så godt. Nej. Prøv lige at se det skidt derovre. Og der er de sover. Jeg kan høre en. Stemme, der er en deroppe på bakken. Sådan, så er det godt, vi har taget alien killer med. Og han er rigtig spids. Prøv at se. Og det er noget spids våben, hva'? Han er farlig. Og det er hvor mange aliens, man har dræbt. Så jeg har dræbt mange, den er meget rigtig. Hvor er du lagt dig ved den alien? Kom her, du kommer her, det er herfra.